Ja, det var sådan noget. Nå, ja. Nej, der var lidt sådan noget til, hvis du hentede 7. Ja. Gør det. Du skal køre tabt. Der er vi i gang. Kom nu, Mathias. Følg med, William. Kom igen, William. Philip! William! Jarl! Ikke hoppe! Ami, bare køre! Det er jeres! Philip, det er godt! Sådan, gør udspark! Philip! Så William, bliv med William! Godt spillet, drenge! Indover, Mathias! Ja, skå! Det er flot! Godt spillet, Alexander! Kom, Mathias, kom lige! Sådan! Ja, Emil, det er så godt! Ja, drenge! Kom, igen! Kom, få lidt pause! Saito. Kom! Mathias! Ja, sådan! Ja, godt spillet! Ja, udmærket, drenge! Hey, bare spiller det ud! Sådan, der står Mathias! Sådan, Peter! Stille og roligt. Kom tilbage til William i stedet. Ja, sådan der. Sådan, drenge. Lige ved, Alexander, første gang. Sådan, venner. Kom ud, Alexander. Sådan, det er godt spillet. Kør, Mathias. Kom igen. Udmærket spillet. Nej, det er søren. Kom igen. Hvad er det? Langhåret. Kom igen, kom igen! Afsted, Lukas! Mathias er fast, kom nu! Afsted, Mathias! Nu er hjørnet, gør det ikke? Afsted, Alexander! Tag turen! Godt spillet, drenge! Det er flot! Er nogen, der vil have en pause? Godt spillet! Ja, sko! Mathias, det er dejligt det der! Kom, byt lige med Michael, Mathias! Nej! Ja, så! Ja tak, Noah. Udmærket, kom ud, Noah. Og så væk med den. Det er rigtigt. Mathias. William, han er afsted. Ja. Sådan der. William er løbet. Godt spillet det der, William. Men over så afsted, ja. Hvem er I spiller mod? De spiller mod... De blå. Sanderum er meget bedre, er det ikke? Det er ikke Sanderum, det er KB. Ja, kan du mene? Ja, kan jeg mene, ja. Sanderum er rigtig. Københavns Boldklub. Det er KB spiller mod. Ja, det er ikke Københavns Boldklub. Det er ikke Københavns Boldklub. Sådan nu,
så mange typer der. Det er godt, Emil. Luca har ondt i ryggen, så det kan... Han har ondt alle mulige steder. Det er et kat. Det er noget, hans far har sat i hovedet på ham. Og Emil. Sådan, Emil. Det var målspark. Emil. Tak, Emil. Godt kæmpe. Det er ikke nogen ordentlig. Sådan. God aflevering der. Den kommer godt. Tro på den. Bare løb efter ham, det kan godt. Godt, Emil. Rigtig godt. Ja, så der! Så er William, han er afsted. William! Han når det ikke. Ja, det er i orden. Udmærket. Emil, så kom ud i siden. Han når det. Spil det der, William. Den når du. Drik den. Nej! Så Alexander, den har du. Bare giv den en. William er det op med det samme. Så afsted. Afsted, William. Så. Ja, og så ind med den. Okay. Ja, det er rigtigt. Så Mathias. Ja, blevet Mathias. Det er rigtigt, Mathias. Så William ind med den. Så bliver det lyst her. Ja, det er rigtig godt gået, Mathias og William. Ja, det er godt, Emil. Afsted, Emil. Kør med den, Emil. Ah, det er synd, Emil. Kom igen. Sådan, Mathias. Sådan der. Og væk med den. Jeg vil godt kunne dele, han ikke var derinde. Jeg er godt klar. Så Alexander ude i den. Sådan der! For det der! Hen til den. Sådan der. Rigtig godt, William. Så er stadig med dig. Emil er ind over. Ja, det er godt. Godt træk der. Så ind over med den. Ja, det er godt, William. Så Mathias. Presse. Så drenge. Godt, Alexander. God. Sådan, William. Ja! Sådan! Emil, du får en pause her. Midtbanen, ikke? Jeg vidste det. Sådan, Luca. Så er det dig, Tobias. Rigtig godt, det der. Så er næste mand. Ja, det er godt, Noah. Sikkert, det der. Ned i hug, og så... Jeg var helt sikker. Nora har været god. Ja, vi kan knippe det. Sådan, så er det dig, Mathias. Bare tag den med dig. Tag den med dig. Rundt om ham. Ja, det er rigtigt. Så ind til baglinjen. Ja, det er okay. Så er der William. Vend om. Så er Arthur. Arthur med tilbage. Godt set det der. Så er Mathias herude. Ja. Til Alexander bag ved dig. Fedt. Sådan der. Godt det der. Så giv den en der. Godt spil det der. Så William, den når du. Sådan. Sådan William. Så vil hjælp William. Ja, det er godt nok. Ja. Sådan Tobias. Ja, det var fandme... Ja, så tager vi vand bagefter. Det er Oscar. Så William er afsted. Det er godt. Sådan der, godt spil det der. Så ind over. Luca, følg med. Sådan Oscar, så ind over med den. Øj, det var jeg spændende. Det var ikke godt nok. Nå, forkert side. Ja, det var. Så med retur. Så Arthur. Så kom med. Kom med tilbage. Oscar, du er lige kommet ind på banen. Sådan. Godt det der. Så William, han er der. Flot. Så løb med, Arthur.
Så William er der igen. Sådan der, William er afsted. Fordi så hænger vi alle sammen op. Det duer ikke. Så Tobias, det er din. Sådan der. Så spil, William. Nej, udmærket. Ja, okay. Yes! Det var godt, Arthur. Luca, nu kommer lige en gang. Luca! Nu kommer lige en gang. Så Neumann, kom nu. Sådan, Alexander. Sådan, Oscar. Så Neumann, kig på bolden. Kig på bolden. Kom nu, Neumann. Ja, han har lidt ondt i benene. Har han ikke det? Så det kan være. Ja. Lidt en kibel fra i går. Det er ikke rigtigt, hvad det er. Kom ind. Okay, og de der nøgmænder, de er ellers svært at slide op, så du må have givet den rigtig gas. Ja. Godt, han faldt. I hænderne! Ja, det er godt, udmærket. Det er meget godt set. Jeg har lært det. Ja. Tobias, kan du nå den? Det er synd, ellers havde William været afsted. Ja, ja. Sådan! Så er afsted! William med det løbet! Sådan der, William! Vend om! Skal den ind! Skud så! Skud! Ja, det er det! Sådan, William! Godt, Mathias! Mathias! Sådan, William! Perfekt! Hat-trick! Ja, det var godt. Det var bare købt i træen igen. Sådan der! Så William er der! Udmærket! Han er træt. Ja, så kunne det være endnu værre. Kom nu hurtigt op! Emil, hurtigt op! Sådan der! Væk med den! Så Oscar, det er din. Følg med ned. Emil. Næste gang. Emil. Han skubber! Du skulle ned til at hjælpe ham. Der. Sådan der. Så ind med den. Ja, Oscar. Kom igen. Det er rigtig godt. Det er godt ud. Retur! Stop nu, ven. Det var godt, Luca har fulgt efter ham. Sådan der, han er rundt. Det er fint. Så Mathias, det er rigtigt. Kom igen, så er det dig. Ja, det er rigtig godt. Sådan der, sådan skal det være. Så kør med den, Luca, indtil nogen de går i dig. Det bliver ham. Sådan der. Og så kom her med Oscar. Du får en pause. Sådan der, Luca, et træk ind, og så skyder du. Skyd! Det er udmærket. Du der, Mathias. Nå, jamen, velkommen. Så, prøv bare, Mathias. Så kommer jeg og hjælpe. Arthur, afsted. Ja! Skyd! Nej! Arthur er med modsat. William så løber op modsat. Derovre. Modsat, så han kan spille der. Sådan der. Så kom i måden. Så William, den når du. Ej, det er godt.
Det er godt. Godt, kom ud, Lukas. Lukas. Tak. William, du skal med tilbage. Sådan der. Godt set, Lukas. Du er på stolpen. Sådan, Tobias. Emil er sted. Emil er sted. Kommer til dig. Okay, nu skal den ind. Nu skal vi altså score. Sådan der. Det er rigtigt, og William er derovre. Ja, det er også i orden. Det er Emil. Det er rigtig godt. Så bliver vi. Så godt Arthur. Det er godt løbet. Så vi kender ham også. Ja! Øj, hvad er det godt, mand. Godt Arthur. Kommer godt. Ja! Sådan! Så indsparker også Arthur. Nu holder vi lige ved, drenge. Ikke også? Sådan der. Ja. Og nu skal hun bare sådan ind i nettet igen. Det er højst 2 minutter. Fordi det er 3 kvarter siden kampen gik i gang om 2 minutter. Sådan der. Så Emil er der. Så er der han der. Kom. Ja, han kommer. William, så er dig. Jeps. Fint. Okay, fløjt af. Jeg er lige kommet, der kommer nu. Og de startede halv, og de skal spille i 40 minutter. Der er gået 42, men der var også pause. Der kan ikke være lang tid tilbage. Så med tilbage. Lige det sidste, drenge. Du må ikke score nu. Nej. Fløjt nu. Hey. Sådan der. Så Alexander og William er herude. Sådan der. Og Emil er deroppe. Fløjt af. Ja, det er rigtigt. Og ind over med den, hvis du kan. Lige til venstrebenet, ja. Og så ind over med den. Det er synd. Så med hjem, drenge. Emil, du bliver deroppe. Slapper lidt af. Fløjt af. Jeg kan snart ikke sige det mere. Fløjt af. Kommer. Den kommer. Nej. Kom nu, fløjt af. Så bare giv den ind. Det er udmærket, Alexander. Flot nu en kamp af. Fløjt af. Ja, det er rigtigt. Ja, jeg vil. Fløjt af. Det er okay. Nej. Arthur, lige de sidste kræfter med hjem. Sådan der. Godt læst. Fløjt af. Arthur. Ja, det er fint. Fløjt af. Ja. Boom. Kom med hjem, drenge. Med hjem, drenge. Det er godt, Luka. Det er godt, Luka. Ja, det skulle godt, han lige fik foden på den alligevel. Kom nu, drenge. Ja, da! Nej! Kom igen, drenge. Sådan. Det er godt. Kom igen, drenge. Så drenge, er vi tændte? Karl, du løber alt, hvad du kan. Så kommer du. Kom nu, i hænderne. Ja, det er rigtigt, Noah. Jamen, Tobias, kom ind. Ja. Kom. Det er godt, Noah. Som har ikke så meget, han kan. Jamen, det gør jeg jo hele tiden. Men jeg kan se det på mig. Han har det godt. Det er rigtigt. Det kan det jo sådan set også godt blive. Nu står de jo fuldstændig stille dernede af. Stadig smil. Sådan, Noah.
Dem alle sammen. Og så den tredje. Sådan, og så den fjerde. Ah, det var godt. Kom så, Emil. Kom så. Og William er ledig. Alexander er ledig. Der er masser af ledige. Ja. Den fik lov at køre videre. Det gjorde den så. Nej. Kom, Tobias. Kom, kig på bolden, ikke på manden. Du, tag det. Kom så, Emil. Sådan. Den er ikke inde. Kom nu, hjælp ham. Fodboldlejr, man bliver drillet med et eller andet. Uanset hvad man gør, så skal man nok blive drillet. Kom så, Jakob! Nej! Hvor havde Hvordan, Jakob? Vi kan ikke score. Vi har tabt. Er jeg ikke stærkere end dig? Lille smule gør I nu. Så, Jakob ind på et mål. Sådan. Hvordan, Lukas? Kom så, kom så. Den vil heller ikke. Sådan vil jeg gøre. Sådan, Noah. Noah, så er dig. Sådan. Jeg har set Noah, kom i tasken. Kom nu, Stefan. Så skruer du også. Godt nok. Det her på dem. Sådan. Mangler ham der, mangler en der. Og en der. Sådan, Mathias. Det var det også. Det er godt, Karl. Sådan!